Så, altså, jeg har tænkt mig at lave sådan en challenge, hvor jeg spiller fodbold, og det bliver fucking fedt. Og klokken er lige nu 8, og jeg tror, jeg skal sove nu, fordi jeg ved ikke, for jeg er fucking træt, og jeg begynder bare lige, min krop den ryster bare, jeg tror, jeg får angst og sådan noget. Jeg ved det sgu ikke. Og solen skinner fucking meget, jeg hader bare fint derhjemme, for det er så lortegrafik. Og så bare, mit ansigt, det skinner bare, og solen den er bare helt fucked. Jeg tror, at jorden den skal eksplodere om et par år og sådan noget, om et par måneder. Ja. Og så det skal blive fedt. Jeg har lige slettet 3 videoer. Den her video, den skal minimum være 2-3 minutter, cirka. Så jeg kigger bare tilbage. Fordi jeg begynder bare, altså jeg hacker bare alle mulige spil, så jeg mister ikke den gigabyte. Fuck nederen, og jeg er lige ved at blive anholdt af politiet. Jeg blev arresteret, altså jeg har været i fængsel 24 gange, eller sådan noget. Den stil, jeg er. Og så har jeg sit lykke til 24. Og ja, vi skal op i dag og spille fodbold. Og så måske også i byen og lave damejagt. Det elsker jeg bare sådan. Så. Munker damer op ad et hus. Kysse kongen op ad et hus. Altså, nu er der solformærkelse, og klokken er 10, tror jeg nok, jeg er sådan. Det er sgu ikke. Jeg får besked af en, der hedder... Ikke noget. Fuck. Nej, det skal jeg sgu ikke vise. Når jeg er derhjemme, mand. Lort. Der er bare skrald, mand. Bare chipsposer, der er ude af. Nej, det skal man sgu ikke se. I skal nok se mine underbukser. Det er bare sådan nogen der. Fuck, den er 2 minutter allerede. Vi skal måske normal og alle mulige ting. Altså, vi må ikke filme normal. Det må vi sgu ikke. Men det bliver sgu fucking fedt. Og vi skal hygge os og chill. Vi skal alle mulige ting. Måske skal vi købe durum i FS eller sådan noget. Jeg ved det sgu ikke. Vi kender på det. Alle mulige ting. Og ja, det er bare det. Så tror jeg siger... Nej, ikke lige... Jo... En der Anton Roskilde har skrevet 2020, og så sådan en knytnæve, hvor man bare flækker mig. Fuck ham, mand. Ja. Jeg har lige min ven her. Min bro. Han hedder John, han har Ebola. Ebola. La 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 la. Jeg har Ebola. Og så laver vi lidt den der. Ej, gør vi sgu ikke. Ja, det var så det. Det var fucking fedt, og vi skal bare hygge os, damejagt og det hele, durum. Ja, og det hele, du ved, fucking chill. Og jeg fandt også ud af, at mit kamera, det sad forkert, så det blev lidt dårligt. Og denne gang, der blev det meget bedre. Meget bedre. Det bliver perfekt. Det bliver sgu fucking fedt. Det skal ordentligt chill. Fuck, jeg får allerede med fucking mange sms'er, mand. Jeg bliver ordentligt fame. Kun chill. Jeg har allerede 5 subscribers. Ordentligt. Jeg er blevet kendt, sgu da. Jeg er blevet med i Play. Hvad så? Altså, det var noget med ham, der splay der. Altså, det var lige pludselig, så gik den bare ud, for det ikke med gigabyte. Jeg slettede bare en af mine videoer, min gamle en. John han har Ebola. Mig og John, vi er med i Play. John har Ebola, jeg har også... Ja. Han har smittet mig. Og vi har givet Armin Ebola. Vi har givet Oscar Ebola. Vi har givet Rasmus Brøger Ebola. Og Camilla. Og Christian Slot, hun er død. Og ja, alle mulige ting er død. Så vi er bare ordentligt chillet. Er det ikke rigtigt?